Jeg har lov at holde mig nogenlunde inden for normal tidsrammer i aften. Og derfor, jeg har et lidt langt afslutningsritual, kan man sige. Så det skal vi sådan sige til. Jeg har faktisk forsket en del i, hvordan jeg har hørt på mange af mine kolleger, for at høre, hvordan vi gør det der med at slutte. Det er det svære. Og nogen gør så det. Altså, vi har det til fælles. Vi gør det alle sammen, vi går ud lidt og kommer ind igen. Hvor den tradition stammer fra, det tør jeg ikke sige, men det fungerer godt, og der er ingen grund til at lave om på, men så varierer vi det lidt alligevel. Nogen bruger halvdelen af anden sæt til at lave ekstra lum. Der kan jeg måske nok synes, temaet nogle gange er lidt overspillet. Men... Og jeg vil ikke turde gøre det, for jeg er bange for, at jeg ikke så fik alle mine sange med. Jeg var henne i øvrigt, min brors ven, det var meget spændende. De har altid brugt den der med at gå ud, og så næsten ikke nu, så vender de bare om, og så er de inde igen med det samme. De har så dårlige erfaringer med at blive ude ret længe. Så i deres nye show, jeg var hen og se her, der har de lavet en stil, hvor de godt nok går ud, og så går alt lys ud i salen. Alle sidder i bælragende mørk, ingen kan gøre noget. Det er fantastisk. Og så tændes der et spot midt på scenen. Der står sådan en søjle, en lys søjle ned over scenen, lige ned på kanten af min brors keyboard. Og det har den virkning, at så kan man ikke se, hvad der foregår udenom. Og pludselig, som ved magi, står min bror inde i lyset. Det er stærkt. Det kan jeg godt sige. Det er virkelig... Og min første tanke var også, hvor er han, der egentlig blev en tyndhård? Nu har han sådan lyset lige ned i... Men jeg kunne mærke, det virker også meget stærkt på mig. Jeg fik sådan nærmest lidt gås ud. Og så begyndte han stå op og spille en akkord sådan. Jeg tænkte, hvor er vi på vej hen? Det er der vel ikke Ave Maria, tænkte jeg. Jeg havde den samme følelse, som når man er i cirkus, I ved. Når den hvide klovn står der i spot og spiller Oma en Papa. Nu sang han med en meget stor stemme. Smil gennem tår, kalder på dig. Hallo, råb min svinde ud for dig. Smil gennem tår, og som ved et trylleslag stod min svinde også ind i lyset. Og af ham lige stille på kind. Der synes jeg nok måske, at temaet også var lige ved at være overspillet, især når man tænker på, hvad det var for en koncert, jeg var til. Men jeg vil godt prøve at holde mig sådan... Vær lidt mere rimelig, kan man sige. Jeg blev... Det slutnummer, jeg vil spille nu, hvorefter jeg så lige går ud lidt. Jeg blev stærkt opfordret til at spille det her først på sæsonen. Et sted, jeg sad og spiste på en restaurant, sådan en halv restaurant, halv cafeteria. I kender godt de steder der, hvor de serverer maden for en, man skal hjælpe lidt til selv. Man skal selv rundt til de andre bordere og finde peber og salt og sådan noget. Og det er sjovt, jeg lagde mærke til, nemlig den dag, der var jeg rundt for at finde peber og salt. Jeg var rundt ved flere bord. Så fandt jeg et sted, hvor der sad en mand og kone og drak kaffe og spiste galopkringel. Og så hørte jeg simpelthen min mund sige, bruger I peber og salt? Nej, det gjorde det ikke, sagde de. Og der var ingen, der grinede, så tog jeg. Men så sad jeg lige stille og spiste, og den slags steder gør man klogt i at bestille dagens ret. Den får man med det samme, den har været færdig længe. Ellers skal man vente længe på, at det kommer. Og dagens ret, så får man både for- og efterret. Og forretten i det her tilfælde, det var forloren hare, og det var godt. Og der er aldrig noget hard feeling sådan et sted, hvis man siger, var det muligt at få et lille stykke sovs mere, det kan man altid få. Og efter den, så kom efterretten, det var sådan noget lidt kernemælsagtigt noget, sådan lidt tykflydende kernemælsagtigt noget med rosiner i bunden. Og jeg har altid godt kunne lide rosiner i noget, og så og mælkeprodukter, der har jeg helt specielt nært forhold til, det må jeg indrømme. Det kan være, det virker lidt privat at sige det, men jeg har sådan, at jeg kan nogle gange sidde for eksempel med ymer og sådan nogle ting, og grise mere om munden, end jeg egentlig behøver.
sådan jeg er helt hvid omkring munden. Og det, jeg tror, hvis man virkelig går dybt i, det hænger sammen med, at det bringer mindelser tilbage til ens tidlige barndom, hvor man jo oplevede den største kærlighed fra en kvindes side, man nogensinde kom til at opleve. Altså. Nemlig en kvinde, der med sin finger tog det der af og putte det i sin egen mund. Det har jeg personligt aldrig kunne få en kvinde til at gøre sen tiden. Og det er jo nok det, måske vi drømmer om. Og jeg sad der og var i gang med efterretten, og jeg var helt hvid i skæg her. Og så kom der en kvinde gående tværs over gulvet. Og jeg tænkte, er det mon nu? Men det var det ikke. Hun satte sig ned og begyndte lidt umotiveret, kan man sige, at fortælle om sit liv. Og det har godt nok været træls, det kan jeg sige. Det er skrummel af et liv. Du godeste, der var ikke den sygdom, hun ikke har haft snuden i. Hun fortalte detaljeret om alt, og der blev ikke stukket noget under stolen, mens jeg spiste. Og jeg var helt ned, jeg var begyndt at kunne se rosinerne ned på bunden, hvor mange der var tilbage. Så fik hun mig lige pludselig, ja, der har jeg været igennem mange virkelig slemme sygdomme. Så fik hun mig i noget udslæt, hun har fået. Og jeg kan huske nu, der var 7 rosiner tilbage, det er heldigt tal. Hun tog mig, da hun sagde, og det er begyndt at væske. Der kunne jeg kunne ikke mere. Jeg sendte 7 rosiner ud. Jeg har tænkt på mange gange siden. Det er slet ikke min stil. Men og så sagde hun lidt konkluderende, at hun synes, hendes liv har været lidt mislykket. Og der måtte jeg sige, det sagde jeg også til hende, med det kendskab, jeg har fået, det, der holder jeg med dig. Og hun mente, det stammede helt tilbage fra hendes barndom, hvor hun var blevet mobbet utrolig meget i skolen. Og det er jo ubehageligt at tænke tilbage på. Nu er jeg aldrig selv blevet mobbet, men jeg har haft meget glæde af at mobbe, det må jeg indrømme. Og det er ubehageligt at tænke tilbage på. Man kan ikke gøre noget ved nu bagefter, man kan fortryde det, men sådan var det. Og det sidder som en byld i ens samvittighed. Man kan ikke... Jeg har mange gange ønsket, at jeg var katolik, så kunne man gå til skrift og fyre noget vokslys af, og noget, så er den ski slået, men... Vi andre, vi går jo og bøvler med. Og der sagde hun, at jeg havde skrevet en gang en sang om det emne, og den synes hun, jeg skulle tage på mit repertoire, for den var meget aktuel nu. Og det har hun faktisk ret i, fordi når man tænker over, vi er verdens 5. rigeste land. Vi har indtil for ganske få år siden været en velfærdsstat. Vi står over for at kan vælge os ind i ømuen. Og alligevel er der en utrolig, måske den største nogensinde del af vores børn, der er utrygge, meget utrygge, og har elendige vilkår. Og mobber hinanden som resultat af utryghed. Det er sjovt, fordi de bliver jo ikke stærke nok, de bliver ikke glade nok, de bliver ikke modige nok. Og det er en skam. Så tænk på, hvem er der har ansvar for? Hvis skyld er... Og jeg tænkte mig over at komme til samme resultat som rigtig mange andre. Jeg tror, det er lærerne. Jeg tror virkelig, det er, fordi hvis vi skal til at placere ansvar andre steder, det vil gøre for ondt, ganske enkelt. Og have uoverskuelige konsekvenser. Men det kan da også være, det hjælper nu, hvor vi indfører helhedsskolen. Der er mange gode pædagogiske argumenter for helhedsskolen. Men ikke nogen, der kommer på højde med argumentet for, at det er en besparelse. Men nu synger jeg den her, og så går jeg lige ud lidt.